Jeg læser fysik, fordi jeg så alt for meget science fiction, da jeg var lille. Jeg tror bare, jeg generelt er meget nysgerrig. For mig der var fysik det mest fundamentale, man overhovedet kunne spørge om. Altså, hvorfor hænger universet sammen på en eller anden bestemt måde? Jeg elsker fysik, fordi jeg kan bruge det til alting. Altså, jeg kan bruge det til alt. Alt. Morgen. Jeg ved faktisk ikke engang klokken. Det er 7:30. Er det tirsdag, og jeg skal i skole senere. Pænt træt, det er lortevejr. Jeg hedder Amalie, og jeg er 21 år gammel og læser på 4. semester på fysik. Hvad skal jeg lave i dag? Jeg har en aftale her til morgen. Jeg har klokken 9. Jeg skal til noget tø, som noget holdundervisning over på matematik. Og så skal jeg læse med Maria bagefter, så Maria med læsemakker. Ja, skal jeg andet i dag? Måske har jeg noget forelæsning. Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Det er aflyst. Så ja, det er meget hyggeligt. Jeg har sådan lidt en rutine med at stå op klokken. Jamen sådan noget 6:45. Jeg bor ret tæt på, så jeg har ikke så langt til uni. Det er altid kaffe om morgenen. Enten så drikker jeg en kop derhjemme og tager noget med, eller så tager jeg ikke noget med, men altid kaffe om morgenen, altid. Og så noget morgenmad. Gerne noget altså ordentligt. Jeg er ikke sådan en, der spiser et stykke knækbrød, så jeg er dumme. Og laver altså madpakke hjemmefra. Det har jeg også hørt, der er nogen, der ikke ved, om man skal. Jeg har altid madpakke med. Næsten altid, medmindre jeg ikke har mere køleskabet. Det sker. En gang imellem. Yes. Så er den ulig. Jo, det kan du også sige. Jeg har et studiejob, hvor jeg underviser. Både folk, der går i gymnasiet, og folk, der er på universitetet. Og det kan være i alle mulige fag, men jeg er så primært specialiseret inden for fysik og matematik. Det er virkelig sjovt at få lov til at komme ud og undervise, og det er sjovt at lære andre folk det, som jeg selv synes er spændende. Altså, det er jo egentlig bare nogen, der betaler mig for at snakke om det, jeg synes er spændende. Skriver vi D, R, F eller bare D? Det var fordi, jeg var doven. Det er nok bedre at skrive DF. Jamen, det er okay. Du må gerne være doven. Nå, det var dejligt. Jeg får lov til at slippe sted med det. Jeg har fået rigtig meget hjælp hjemmefra, dengang jeg gik i gymnasiet. Jeg ved slet ikke, hvordan man skulle klare sig uden det. Så jeg kan rigtig godt forstå folk, der har brug for en hånd. Og det vil jeg rigtig gerne give dem, der ikke er så heldige at have en far, der er fysiker. Vi må ikke bruge en 0. Men vi kan så få fra noget, der er meget tæt på 0. Så det gav os et tal, der var meget. meget stort, ja. Og så kan jeg lade den her løbe helt vejen om til uendelig. Og så får jeg et tal, der var lille, ikke? Ja, okay, godt. Jeg ved jo, at der er mange, der har svært ved matematik, eller som har den her matematikangst. Og det synes jeg er rigtig ærgerligt, og jeg tror meget, at det kommer af, at man i skolen lærer, at det her, man skal gøre for at løse det her problem. Og det synes jeg er en rigtig dårlig tankegang, at man ikke i stedet for at lære, hvorfor det giver mening. Fordi matematik og fysik er i virkeligheden meget smukt og meget intuitivt, når man får forklaret hvorfor. Jamen, vi ses igen i morgen. Ja, jeg er jo lige morgen. Hej. Togkammeret, det er vores fest- og foredragsforening for en stor del af studierne på Natural Science her på Aarhus Universitet. Det er et super fedt sted, hvor der bare er et socialt sammenhold, som jeg ikke synes at have set ret mange andre steder. Der er både mulighed for at være social, der er mulighed for at være faglig, og vi laver bare en masse fede ting. Det er to af vores fuger i år. Togkammeret er virkelig et sted for alle, men man skal lære det at kende, og så er det et fantastisk sted at være. Hej Bjarke. Okay. Hvad er du ved at tegne?
Jeg forsøger at lave plakaten. Nå, til revyen? Ja. Jeg er PR for Togkammeret. Så jeg var blevet spurgt af vores kære destruktør, som er hende, der står for revyen, om jeg ikke ville lave en plakat til at annoncere den her julerevy. Så der skal designes en plakat, og den skal op og hænge. Og så skal den bare reklamere for det her fede event, og bare forsøge at få så mange med som overhovedet muligt. Den her tegning, du lavede. Ja, kæft, den er. Fantastisk. Det er jeg glad for, jeg synes. Da Lærke, hun skrev til mig, eller sagde til mig bare sådan, jeg vil gerne have en tegning af en løbeseddel, altså en seddel, der løber. Så det første, det var også bare sådan, jeg kan bare lige se alle de her løbesedler, der deltager i et maraton. Nu får I tegningen. Den passer bare perfekt ind, specielt med den her titel. Min proces er meget forskellig alt efter, hvor god en idé jeg lige får. Nogle gange, der, hvis jeg får en titel, jamen, så har jeg ideen med det samme. Jeg ved lige præcis, hvad jeg skulle lave. Men lige præcis til julerevyen, der havde jeg lidt svært ved det. Jeg havde nogle idéer, men de er bare kedelige. Jeg overvejer, om jeg skulle gå tilbage til ideen med jul. Med H. Jeg synes, det er lidt lang tid siden, der har været et jul inde på. Men det er bare brugt. Det er også bare sådan lidt det. Men det kan stadigvæk godt fungere. Det kan den godt. Ellers så ro på til jul, så have et ror. Det der dødsfælde der, den kommer ikke til at overleve. Jeg hedder Erik, og jeg læser fysik på 8. semester, så jeg er i gang med min kandidat. De havde det også, nanoerne skulle gøre det samme, da vi havde kvant 1. Der sad der en med sådan en high-tech kamera, sådan 20 cm fra billedet, så klik. I de fag, jeg har haft det her semester, det er videregående partikelfysik. Så det handler om den mere avancerede teori bag partikelfysik, så fysik er noget af det allermindste, der findes, så det er. Det er virkelig, virkelig, virkelig bare nørdet fysik. Lad os gå i gang. Når man spørger sådan, hvad kan det bruges til? Er det det? Det kan gøre nogle eksperimentalfysikere rigtig glade af, hvad det kan. Ja. Altså på de pjælder er der også SU3, men det har vi ikke rigtig kigget på. Ja, vi kan jo skrive det på. Jeg så alt for meget science fiction, og det var jo lidt noget pjat, når de sad og sagde fysikerord. Men jeg ville virkelig gerne forstå, hvad de der fysikerord mente. Så når de viste fancy formler, hvad sådan, at jeg skal kunne forstå de der formler der. Den svage kraft er SU2, og den stærke kraft er SU3. Ja. For eksempel kommer en gate-transformation på CR, så bliver det ikke fikset, den forsvinder ikke. Det er så U1, der skal på CR. Det er så SU2 og... Ja, det er det. Lad os tage SU2. Siger det er så U1, der skal på CR. Yes. Det er så SU2 og... Jeg har lige været til eksamen. Jeg har virkelig, virkelig været bange for den her eksamen, da den var mundtlig. Jeg kunne hive et resultat frem, et svar frem fra hukommelsen. Det er bare ikke det, jeg er god til. Men heldigvis, der gik det godt, så jeg er bare super glad lige nu. We'll be right back.